Harald var en kongesøn. Han lavede den bedste bøn. Han gjorde julen til en højtidsfest, og i vores hjerter blev Jesus en gæst. Harald var en kludermand. Han gjorde Danmark til et bedre land. Han fjernede en nordisk gud. Han var kristendoms gennembrud. Han fik sig en søn kaldet Svend. Han blev konge over alle nordmænd. Englænderne kom også i hans magt. Og så der blev kristendommen bragt. Harald var en guttermand. Han gjorde Danmark til et bedre land. Han fjernede en nordisk gud. Han var kristendoms gennembrud. Han lavede en masse erobringer. Han gjorde også en masse taklinger. Han havde dog også et nederlag, og han døde i et kæmpe slag. Harald var en guttermand. Han gjorde Danmark til et bedre land. Han fjernede en nordisk gud. Han var kristendoms gennembrud.